Samson og Delila. For længe, længe siden levede en lille dreng med navn Samson i en lille landsby sammen med sin bedstefar. Alle de andre drenge drillede Samson, fordi han var lille og svag. Samson var meget ulykkelig og løb hjem for at græde. Hans bedstefar forstod, hvad der foregik. Da han så ham så ked af det, gik han hen til ham og sagde, Samson, hvis du lader dit hår gro, vil du blive stærk. Din styrke vil være i dit hår. Siden den dag klippede Samson aldrig sit hår igen, og i løbet af et par år var han allerede en stærk dreng, der beskyttede de svage. Årene gik, og Samson blev den stærkeste mand i hele landet. Han var så stærk, at ingen fjende nogensinde kom tæt på hans landsby, fordi de var så bange for ham. I mellemtiden tænkte en ond og magtfuld konge, som havde erobret mange byer, på, hvordan han kunne erobre Samsons by. Han vidste, at ingen her ville kunne overvinde Samson. Så han bad sin meget smukke datter Delila om at komme tæt på Samson og lære hemmeligheden om hans styrke at kende. Delila tog til Samsons landsby og mødte ham. Samson blev overvældet af hendes skønhed. Efter et stykke tid spurgte Delila Samson, du er så stærk. Hvad er din hemmelighed? Stakkel Samson, som stolede på den kvinde, som han elskede, svarede, hemmeligheden bag min styrke ligger i mit hår. Jo længere mit hår er, jo stærkere er jeg. Den næste dag ventede den listige Delila på, at Samson skulle falde i søvn. Hun tog et par sakse og klippede alt Samsons hår af. Så flygtede hun tilbage til sin faders hus og fortalte ham alt, hvad der var sket. Den onde konge førte straks sin hær til Samsons landsby. Da han vågnede uden noget hår, vidste Samson, at han var blevet narret af Delila. Han følte sig meget trist og svag, så han kunne ikke forhindre den onde konges hær i at erobre byen og tage alle landsbyboerne til fange. Han blev sat i fængsel sammen med sin bedstefar, og han græd som en lille dreng. Så var det, at hans bedstefar tog om ham og sagde, ved du hvad, Samson? Da du var en lille dreng, fandt jeg på den der historie om dit hår. Du behøvede aldrig et langt hår for at være stærk. Blot et stort hjerte. Ordene fra bedstefaren gav Samson en enorm styrke. Han bøjede fængslets trammer og kastede den onde konges hær væk. Han fik så snart en smuk kone, og de levede lykkeligt til deres dages ende. Og han behøvede aldrig igen at lade sit hår vokse for at føle sig modig og stærk. Slut.